På langt de fleste nyere computer, der er der faktisk en indbygget webcam slider. Og det kan I se, det er der på min her. Det er sådan en lille en her, som lige går ind og dækker det kamera. Men det vi fundet ud af, at det er der ikke på Chromebooks, som bliver udleveret i skolerne. Og derfor har vi fået lavet den her. En sikker spiller. En webcam slider, som du kan sætte foran dit kamera på din Chromebook. Og nu vil jeg gerne prøve at illustrere, hvordan man sætter den på. Vi skal selvfølgelig have pakket den ud af etuiet her, plastiketuiet. Husk nu at smide det ud i plastik. Det her ekstra. Vi skal have skilt sagerne af, og der tager vi egentlig bare de her to dele fra hinanden. Lægger den her på bordet, og så er der det her blå plastik her. Det er det, vi skal have skilt fra den sidste her. Pas lige på, at limen ikke sidder fast i det blå, når I trækker det af. Så sætter I den ind foran, og der sørger I for, at kameraet er i jeres den venstre side af den her webcam slider. Sørg for at få trykket den godt ind på computerskærmen. Bag på den her, der er der en lille sliske, og den passer ind i den her ramme her. Så den skal vi bare have trykket ind her. Det kan man høre. Sådan der. Og så kan man lige mærke, kører den egentlig i det slisken. Yes. Og så har du egentlig en webcam slider, der beskytter dig. Og du har styr på, hvem det er, der følger med, når du sidder på din computer. Vi vil så gerne have, at du passer på dig selv på nettet.